Det er som du siger, en påskekrisen. Vildt forvirrende, eller hvad? Nej, hele tiden. Han mener, at mennesket er født med en halv promille for lidt. En afprøvning af Skovlerods teori i virkeligheden. Kan jeg sgu da ændre mig? Men far, du har været fuld i stykke tid. Har du ikke? Verden er aldrig, som man forventer. Du måste ju våga se att du och jag har ett problem som är att du aldrig är närvarande. Så om man overhovedet kan dreje. Det er ikke noget værd, det her. Jeg tror bare, det er på tide, jeg er med. Jeg er hjemme mod familien. Du mangler selvtilliden og glæde. Jeg tror, det er det, det handler om.